Hej piger! Danskerne køber i gennemsnit 10,2 kilo tøj om året. Så hvorfor ikke købe noget af dit tøj second hand? Second hand er både godt for miljøet og din bankkonto. Og hos Sassy, der kvalitetstjekker de alt på forhånd. Og du har endda 30 dages returret. Så shop med god samvittighed og vær med til at bekæmpe overforbruget.